tit når folk kommer hen til mig, så starter de ofte med at sige, vi ved jo ikke noget om kunst. Så siger jeg, hvad er det egentlig, du skal vide? Fordi hvis du bliver ramt af det, hvis du bliver pirret på noget nysgerrighed, hvis du har lyst til at se mere, hvis din fantasi bliver sat i gang, så synes jeg faktisk, at så er det for mig interessant kunst. Trine Panum. Trine Panum, som har været meget sød over for os i dag, fordi Trine har travlt i dag. Ikke? Det skal mange ting. Ja, vi er glade for, at vi kunne få lov til at komme ind og besøge dig. Fordi, jeg ved ikke, ja, du er ikke så godt kendt i Bagsvær. Nej, slet ikke. Jeg er lidt kendt i Bagsvær. Og nogle gange, når man sådan bevæger sig rundt, så ser man det her fine galleri, som ligger, jeg vil lige ved at sige, midt i det hele. Ikke? Men Trine, hvordan, fordi vi talte jo lige kort, du ved nok, og vi kender jo alle sammen de der meget fine, store gallerier inde i byen, i Bredgade og sådan nogle ting, der ligger der. Og så tænker jeg på, hvordan går det med at drive et galleri sådan her i Bagsvær? Jamen, det går faktisk rigtig godt med at drive et galleri her i Bagsvær. Jeg har jo haft galleri siden 2012, tror jeg faktisk det er, så det er jo efterhånden virkelig mange år. Det fungerer, fordi at det er lokalt, tror jeg, fordi at det er sådan et sted, hvor folk kan komme ind og kigge fuldstændig uforpligtende. Jeg forsøger at yde en god service og taler med folk, når de kommer herind, så det er noget med, at når man kommer herind, så kommer man dels ind og kigger på billeder, men man snakker faktisk også med den kunstner, som har lavet billederne. Ja, fordi det er jo det, der er forskellen. Ja, et galleri er jo præcis. Typisk nogen, der med mange forskellige kunstnere. Ja, og så kan de sådan repræsentere kunstneren, ja. Som man i virkeligheden ikke møder. Men her, der møder man mig, som har stået og arbejdet med dem, og har svedt over dem, og har været gal på dem, og glad for dem, og hele sådan følelsesregisteret. Ikke? Og det tror jeg faktisk tiltaler rigtig mange. At vi ikke nødvendigvis behøver at putte den her kunst op på en piedestal, men at man kan møde den, og man kan kigge på den, og man kan faktisk også få lov til at røre ved den. Ikke? Hvad siger du? Os, der ikke har gået på Kunstakademiet på os, ikke? Men er det folk her for Bagsvær, der køber eller er interesseret? Ja, det er det også. Men jeg rammer faktisk også rimelig bredt, så jeg har sådan det meste af Sjælland med mig, og det meste af Danmark også. Så jeg har kunder helt fra Skagen, og så helt lokalt til folk, der bor over i den bygning derovre. Ikke? Okay. Ja. Det er jo smukke ting, der er på væggene her, ikke? Ja. Men jeg kunne godt lide at vide, hvad kalder man sådan nogle billeder for? Ja, altså jeg kalder dem selv i virkeligheden sådan for følelsesbilleder. For mig er det følelsesudbrud, det er energi, det er farver, det er stemninger. Så det er det, de er for mig, men de kan jo sagtens være alt muligt andet for dig. Men okay. Det, der er vigtigt, jeg kan godt prøve at fortælle noget omkring det, der er vigtigt for mig, når jeg maler de her billeder, det er, at på en eller anden fasong skal de være ægte. Altså de skal være et udtryk for det, som jeg er, for det, som jeg repræsenterer, det, jeg godt kan lide, og det, der ligesom kommer ud, når jeg er fokuseret og koncentreret og tænker, at det her, det giver mening for mig. Og så er det jo fedt, at der er andre, der også synes, at det er godt, ikke? Hvis du nu selv skulle pege på nogen, du er inspireret af, hvem er det så? Jamen altså, jeg er jo inspireret af rigtig mange af de sådan store danske kunstnere. For eksempel sådan en som Per Kirkeby, sådan en som Asger Jorn, er jo nogle af dem, som synes jeg virkelig har sat aftryk. Det kan man godt se. På kunstscenen. Er det rigtigt? Ja. Det er jo virkelig dejligt at høre. Men altså, det er klart, at de kunne noget fuldstændig fantastisk og særligt. Og den måde, som de kunne arbejde med deres farver på, og også netop meget i det her abstrakte univers, det er klart, det er noget af det, som jeg har fundet noget inspiration i. Men du har jo, du siger, du har virkelig kæmpet, du har været oppe at skændes med de billeder, du har råbt, at du har skrevet, I har været gode venner, I har været uvenner. Ja, men så jeg tænker på, nu sådan et billede som det der, jeg synes, du nævnte lidt om, at det i dag forlader dit galleri, ikke? Ja, er det noget med det? Ja. Hvordan har du det så med? For du har brugt mange timer med sådan noget, og det er jo smukt at hænge, altså. Hvordan har du det så med, så kommer der nogen og går med det? Ja. Med altså, dit kunstværk, hvordan har man det så? Men altså, i virkeligheden sådan meget en del følelse omkring det.
Fordi at det er jo lidt ligesom at sende sine børn ud i verden, og så er det jo ikke, fordi det er jo ikke børn. Men det er klart, at der har brugt utrolig mange timer og tanker. Hvor mange timer er det? Jamen det kan jo være alt fra en uges koncentreret arbejde til flere uger. Altså så det er et billede, du arbejder på? Ja, men ikke kun det billede af gangen. Altså jeg arbejder som regel på en 5-8 billeder, og så arbejder jeg et stykke tid, så lader jeg dem tørre. Fordi det er vigtigt for mig, at de der nuancer, som det får, altså bliver lige præcis, som jeg gerne vil have det. Ja. Så det er egentlig den bedste måde at arbejde på i et stykke tid. Lad det tørre, tage et nyt frem. Også fordi på en eller anden façon, så kommer man sådan ind i et flow med de her billeder. Så de smitter også nogle gange lidt af på hinanden. Er det jo akryl, du maler med? Ja, det er kun akryl, ja. Jo, og det er rigtigt. Altså jo, det skal på prøve hos en familie. De var og besøgte mig i weekenden, og nu kommer de så og låner det. Jeg låner altid gerne mine billeder ud, så man kan prøve at se dem hjemme hos sig selv først. Så nu låner de det med. Og selvom det måske lige river mig lidt i hjertet, så tænker jeg også, det er jo faktisk også det, jeg lever af. Og der var en, der sagde til mig, da jeg startede det her kunstneriske liv op, så sagde han, husk lige én ting. Du skal huske at sælge dine billeder. Altså, det er enormt vigtigt, fordi de skal ud i verden, og de skal ud og gøre gavn og give glæde. Og så skal man også huske, at jeg udvikler mig også hele tiden, og jeg lever faktisk af at sælge dem, så det skal jeg jo huske. Mm. Hvor mange år er det? Hvor mange år jeg har levet af det? Ja. Jeg har levet af det i 6 år nu. Okay. Ja. Ja, for det er jo ikke nogen hemmelighed, at mange af dem, der ser vores program her, kan jo nok genkende dig, Trine, fra dit arbejde i ganske mange år på TV2 jo. Ja. Så jeg står og tænker på, hvordan kan man finde på at, sådan, at sige op for et godt fast job for de fleste, og så kaste sig ud i noget, der er spændende, men også usikkert. Ikke? Ja, hvordan kunne du? Jeg vil gerne stille dig 2 spørgsmål i virkeligheden. Hvornår fandt du ud af, at du havde de evner at kunne male så smukt? Og 2, hvornår turde du tage det spring? Altså. Ja. Jamen altså, jeg har jo malet det meste af mit liv, kan man sige. Men det har jo altid sådan været på søndags hobbyplan, når der ligesom var mulighed for det. Og så sker der det i 2009, der får vi vores yngste datter. Og der får jeg simpelthen tid til at forlade tv-branchen i et års tid. Og det her med at male begynder faktisk at tage mere og mere fart der. Og jeg kan mærke, at når jeg får mulighed for at male, så sker der noget med mig. Jeg er også ved at være omkring 40 på det tidspunkt, der har været i tv-branchen i små 20 år. Så det der med at få et afbræk fra branchen, hvor det jo går stærkt, og hvor jeg er vant til deadlines, og man startede her, og man sluttede der. Det kunne jeg bare mærke, at det gav mig noget fuldstændig andet. Og det sker så der i 2009, og faktisk først i 2013, så det er jo små 3-4 år efter, der tager jeg så endelig springet, hvor jeg er inde og banker på min chefs dør og spørger, om jeg kan få et års orlov uden løn. Fordi det var vigtigt for mig at finde ud af, jamen en ting var selvfølgelig, om jeg kunne finde ud af at udvikle mig, sådan at det udviklede sig i den rigtige retning. Jeg skulle også finde ud af, om jeg kunne være alene, fordi det her er et meget ensomt liv. Og så skulle jeg finde ud af, om jeg kunne blive så dygtig, at jeg også kunne leve af det. Hvordan er din arbejdsproces da? Så. Ja, men altså, min arbejdsproces foregår i virkeligheden i det her lokale, ikke? Fordi det er hernede, jeg også står og skaber billederne. Så jeg er skolet til at være en arbejdstest. Klokken 8 om morgenen, ja, møder du ind? Ja, faktisk. Jeg afleverer den yngste af vores børn i skolen, og så tager jeg herned. Jeg har åbent hernede 4 dage om ugen, men er her jo ofte i flere dage. Så jeg arbejder koncentreret fra morgenstunden af. Jeg er også A-menneske, så jeg maler bedst om morgenen. Og så maler jeg bedst ind til klokken sådan 3 stykker, og så er der faktisk ikke mere at komme efter i mig af energi. Og så holder jeg nogle gange åbent lidt længere, eller så tager jeg hjem og er mor og er kone og alt muligt andet. Altså, det er jo meget interessant, at du kom jo fra et hektisk job. Det er det på en tv-station. Det er sådan, måske lige på undtagelse af vores. Men altså, så er det meget hektisk. Og så skal du, og det er jo nemlig det der med, at så lige pludselig, så er du alene, ikke? Og så derfor kan man måske tænke sig, at den situation, vi har været i nu med corona, du ved, mange mennesker har pludselig fået hjemmearbejdsplads. Ja. Så det vil sige, for dig har det jo ikke, coronasituationen har jo ikke ændret noget som helst på din arbejdsplads. Nej, det har det ikke. Nej, ikke på processen.
Men jeg må sige, at jeg blev noget bekymret, da vi ligesom kom ind i den her situation i marts måned. Ikke? Fordi jeg tænkte, hvad kommer det til at betyde? Da jeg startede op tilbage i 11, der var finanskrisen på sit højeste. Det var absolut ikke det bedste tidspunkt at, ligesom at påbegynde sådan et erhvervsliv her, kan man sige, et kunstnerisk liv. Så jeg var faktisk noget bekymret, men man kan sige, at coronakrisen har været positivt for det galleri, som jeg har her. Folk har siddet derhjemme, og så har de tænkt, vi kommer ikke til at bruge penge på at rejse i år. Nu har vi gået måske og kigget på de her billeder, som vi godt kunne tænke os at investere i, og det har folk faktisk gjort. Så man kan sige, at det har været positivt for mig. Jeg tænker nogle gange netop, nu ser du Per Kirkeby og Asger Jorn, og 1 million andre malere, der eksisterer. Ja. Og altså, du kan jo få malerier til 5 kroner smidt i nakken. Er det ikke nogle gange sådan lidt... Altså, jo, hvad har man, hvad har man at tilbyde i virkeligheden i noget, der er så... Du ved? Jo, og ved du hvad? Og når vi er på udstillinger, hvor jeg... Den sidste store udstilling, jeg var til, det var inde i Lokomotivværkstedet. Der var vi 120-130 forskellige kunstnere. Ja. Og hvor jeg også nogle gange tænker, hold nu op mand, hvor er der bare mange om budet her. Ja. Ikke? Jeg håber, at grunden til, at jeg ligesom har... Altså, fordi der er faktisk plads til mig. Og det var jo lige præcis noget af det, jeg skulle finde ud af, da jeg tog det der års orlov fra TV2. Jeg skulle finde ud af, jamen prøv lige her, er der faktisk plads til mig og mine billeder? Og det har jeg fundet ud af, det er der. Og jeg håber, at det handler om, at det er fordi, jeg laver nogle gode billeder, som folk har lyst til at købe. Ja, det er fordi, tit der er det jo netop sådan noget med, at så er man ung, og så er man med de smarte inde i byen, og så bliver man ligesom med et navn, eller gået på Kunstakademiet, eller et eller andet. Ja, præcis. Altså, du ved, eller medlem af Cobra, eller et eller andet. Ja. Altså, det der med at bryde igennem så sent alligevel, ikke? Mm, jo. Jo, og med at det, at jeg ikke har en kunstnerisk uddannelse, at jeg ikke har gået på Kunstakademiet, og det synes jeg også nogle gange, jeg sådan godt kan mærke for den etablerede kunstverden, at hold da op, mand, jeg har godt nok skulle bevise mit værd, ikke? Ja. Altså, fordi man kommer ikke bare ind i den her branche, fordi man har været tv-vært. Ja. Så jeg synes, at jeg synes faktisk, at jeg har knoklet for at hele tiden at dygtiggøre mig, og hele tiden tænke i nye veje at gå i forhold til det her. Og så som jeg siger, altså jeg er bare en arbejdshest, og det har jeg lært fra min TV2-tid, at man tager altså ikke hjem, før tingene er i orden. Ja. Og noget af den der arbejdsomhed, den bruger jeg faktisk aktivt, og jeg bruger den godt, synes jeg, i forhold til mine billeder. Fordi at det er ikke noget sjask. Altså de er faktisk gennemarbejdet, og de tager lang tid at lave. Og det er det, jeg hører fra folk, når de investerer i mine ting, det er, at de kommer og siger, man kan bare se, at du har dybde i dine ting, at de er gennemarbejdet. Det er nogle gennemarbejdede værker. De har ikke taget 4 timer at lave. Så det håber jeg er min styrke. Men censurerede udstillinger, så har du søgt ind på nogle af dem nogensinde? Det har jeg på et tidspunkt, ja. Men noget af det, som også har været interessant for mig, det er for eksempel, at jeg har været inviteret til nogle af Danmarks største udstillinger, altså hvor det er gallerierne, som udvælger deres kunstnere. Ikke? Sådan en udstilling som Art Herning, som jo er en af de førende udstillinger, vi har herhjemme, hvor der også er gallerier fra hele verden. Ikke? Mm. Der har jeg været inviteret med, og det synes jeg faktisk var en blåstempling, som jeg var sindssygt stolt over. Mm. Ja. Men jeg har nu altid synes, det var en lille smule urimeligt, at billedkunst, der skal du ligesom bevise et CV, altså du skal bevise, at du er dit, du er dat. Mm. Fordi for eksempel forfatterskolen er jo ikke ret gammel. Altså de største forfatter, vi har, de har ikke lært at skrive, vel? Altså det har de jo ikke. Det er noget, de kunne. Det samme med musikere. Rolling Stones, du ender, de gik ikke på musikkonservatoriet, vel? Eller slet ikke. Altså, men alligevel, så de jo ligger alle på maven for dem i dag, for eksempel. Ikke? Det sker visse kunstarter, der skal du ligesom bevise noget, ikke? Det gælder for eksempel billedkunst. Mm. Og det forstår jeg ikke rigtigt. Fordi du behøver jo virkelig ikke at bevise noget som helst. For du skal bare vise noget over for dem, der kan lide dine billeder. Ja, præcis. Og det er jo igen den her diskussion omkring, hvad er smag, ikke også? Og hvornår er noget god kunst? Kan vi overhovedet diskutere det? Fordi i virkeligheden så handler det om, tit når folk kommer hen til mig, så starter de ofte med at sige, vi ved jo ikke noget om kunst. Så siger jeg, hvad er det egentlig, du skal vide? Fordi hvis du bliver ramt af det, hvis du bliver piret på noget nysgerrighed, hvis du har lyst til at se mere, hvis din fantasi bliver sat i gang, så synes jeg faktisk,
at så er det for mig interessant kunst. Om det så er god kunst, det ved jeg ikke, men jeg kan jo heller ikke diskutere, hvad du synes er godt og dårligt. Det siger man jo heller ikke om musik, vel? Har du tænkt på det? Det synes jeg også er sjovt, fordi der er jo ikke nogen, der vil betvivle, at musik er en kunstart. Men det er meget skidt, hvis man går ind og køber en plade, så starter man jo ikke med at sige, jeg har altså ikke forstand på musik, men jamen det gør man jo ikke. Nej, man siger måske heller ikke nødvendigvis, hvilken uddannelse har du. Man lytter til det, og så tænker man, kan jeg lide det, eller kan jeg ikke lide det? Men det er jo, ja. Tvivl er jo sundt et eller andet sted. Og det er jo også sundt som kunstner at tvivle, og ikke altså nogle gange tænke, hvad er formålet med at jeg laver billeder, og jeg har 1000 stående dernede, og hvad skal der ske med dem om lidt, ikke? Det gælder jo også musikerne. Altså, de laver bare musik, ikke? Men der er lavet meget musik i forvejen. Ja. Det er også det, jeg kan huske en mand engang, da det er sin fødselsdag, der fik en bog, du ved ikke? Så siger jeg er glad for den, siger han, men jeg har en bog i forvejen, ikke? Altså, du ved nok, det er jo heldigt, altså, der er jo skrevet tusindvis af bøger, de vælter ind, men der bliver ved med at komme bøger. Og husk lov for det, fordi der findes kreative sjæle, som et andet der, ikke? Men jeg kunne godt lide at vide, for jeg ved, du har en fortid i Nordjylland. Ja, det er rigtigt. Du har boet i Brønderslev. Ja, det har jeg. Men var du så sådan en, der sad hjemme og tegnede en lille kat og sådan noget? Eller hvad? Jeg kan overhovedet ikke tegne noget, der ligner noget. Altså, som i overhovedet ikke. Men jeg kan noget med farver, og jeg er helt klart og har været det igennem hele mit liv kreativ. Og elsker at udfolde mig med mine hænder. Altså, jeg kan jo ikke kun male, jeg kan også bygge alt muligt, og male vægge og sy og alt muligt. Så den der kreativitet, det er en stor del af mig. Og den fik jo aldrig rigtig lov til at blomstre, da jeg kastede mig over mit universitetsliv og efterfølgende mit liv med fjernsyn. Så det var et klart valg, da jeg så blev omkring de her 40, at jeg tænkte, hvis jeg skal nå at blive rigtig god til det her, som også betyder noget for mig, og hvor jeg kan mærke, at jeg bliver glad ned i maven, når jeg får lov til at male, så er det altså nu, jeg bliver nødt til at tage det der spring. Og det var da et sindssygt valg. Jeg havde et sindssygt godt job. Jeg havde en fast løn, der kom ind, lige meget om jeg lavede gode eller dårlige tv-udsendelser. Jeg havde pensionsordning, jeg havde hvad som helst inde på TV2. Men det var bare det her, jeg gerne ville. Og så har, altså min historie er jo også, at jeg mistede min far meget tidligt. Han døde som kun 57-årig. Og sådan noget sætter også bare nogle ting i gang. Fordi jeg tænkte, jeg ved jo i virkeligheden ikke, hvor langt mit liv det bliver. Gudskelov. Men jeg bliver nødt til at bruge det på noget, som giver mening for mig. Og derfor så er jeg bare så glad for den her beslutning. Og jeg synes, det er så skønt at kunne sige til mig selv, når jeg vågner om morgenen, jeg turer at gøre det her. Og du glæder dig til din arbejdsdag? Ja, det gør jeg ofte. Jeg har jo også et dårligt dag, ligesom alle mulige andre. Fordi noget af det, der er så sjovt ved folks reaktion på, at jeg maler, det er jo, at de sådan siger, men hvor må det også bare være fantastisk at kunne leve af det, som man har som sin hobby, eller hvad man nu skal kalde det. Ikke? Og det er da også fantastisk, men jeg kan da godt afsløre, at fuglene de synger der absolut ikke hver dag hernede. Altså, det er hårdt arbejde, og man har mange kasketter på faktisk, altså som både som galleriejer, men også som kunstner. Ikke? Altså, der er mange ting, jeg skal kunne. Det er det, jeg tænker, at det må være svært at stå med sine egne billeder på væggen, fordi hvis folk de kommer og ikke kan lide dem eksempelvis, så er det jo, står du der nærmest helt nøgen og føler, at det er faktisk mig selv, der har lavet dem. Ja, men det var også noget af det, jeg faktisk synes, der gik lige i maven i begyndelsen. Men det har jeg ligesom, altså det har jeg kommet fuldstændig overens med det der. Fordi jeg har fundet ud af, at jeg skal jo heller ikke ramme alle. Vel? Altså, hvis jeg rammer nogen, så er det rigtig fint. Det kan jeg også se, når vi er ude på de her store udstillinger. Jamen, så står jeg jo sammen med andre kunstnere. Og der er der mange af dem, som jeg udstiller sammen med, hvor jeg ikke ville bruge tid på at kigge på deres kunst. Men så er der andre, der gør det, og det er jo rigtig godt. Hvad er drømmen så om 10 år? Altså at stå hernede endnu og sælge din egen kunst, eller vil du gerne have det ud en anden gallerist til at ordne det, og så at du bare kan stå et sted med marker og havudsigt? Jamen altså noget af det, som... Fordi jeg spørger jo tit mig selv om det, også når jeg taler med nogle af mine kolleger. Fordi nogen har jo valgt at sige, jamen vi står ikke selv for salget af vores billeder, det har vi en gallerist til. Og den mulighed er der måske, hvis der er nogen, der synes, det kunne være interessant at få ind som en fast kunstner. Ikke? Men jeg spørger tit mig selv, hvad er det egentlig, der giver glæde for mig?
Og jeg kan rigtig godt lide den der kontakt, jeg har med mine kunder. Jeg kan rigtig godt lide at fortælle historierne. Jeg synes, det er enormt rart, når folk kommer herind, også fordi noget af den der motivation, som jeg også skal have med mig, når jeg står og skal skabe nye billeder, altså den skal jo også komme et sted fra. Og de der klap på skulderen, som jeg får, når folk kommer ind til mig og kigger på mine billeder og siger, ej, hvor er de, kæft, det er nogle gode billeder, ikke? Så bliver jeg simpelthen bare så glad. Og så får jeg lyst til at male flere billeder. Og det vil, hele den del vil jeg jo undvære, hvis jeg ikke stod for, kan man sige, kundekontakten og salget af mine billeder. Og det vil jeg faktisk, det ved jeg faktisk ikke, om jeg vil trives med. Så vi kan sige, at hvis nogen har lyst til at komme ud og kigge her i december, hvad sker der herude i december? Du har jo åbent hver dag, ikke også? Jeg har åbent fra tirsdag til lørdag. Eller fra onsdag til lørdag, undskyld. Ja. Og det, der sker, der sker faktisk en del her i december. Faktisk har jeg noget af det, som Henrik Petersen, han jo har gjort for mig. Det var jo, at dengang jeg var nystartet, der åbnede han sine arme. Det var under corona, eller ikke coronakrisen, men finanskrisen. Der var mange af Henriks lokaler her i Bagsværet, der stod tomme, og han sagde til mig, kom ind. Hvis du bare betaler for dit forbrug, så kan du få lov til at få din butik op at køre her. Ja. Så noget af den der velvilje, jeg mødte på det tidspunkt, har jeg tænkt, jeg bliver nødt til at prøve at se, om jeg kan give noget af det videre. Så jeg har mødt en kvinde i et netværk her i Bagsværet, og hun har startet en webbutik, der hedder Planetwise. Hen har jeg inviteret indenfor, så hun kommer her og udstiller sine ting. Igen for ligesom sådan at give noget af den der goodwill videre. Og noget af den erfaring, som jeg har skarpt fået i løbet af de her 6 år, hvor jeg har været selvstændig. Så hun kommer her den 5. 6., hvor vi har udstillingen i galleriet. Og så i resten af december, så har jeg simpelthen jul i galleriet forstået på den måde, at folk kan komme både lørdag og søndag og se, hvad jeg har af billeder. Vi må jo desværre ikke dele hverken knas eller gløk eller noget som helst ud, men jeg lover, at der bliver hyggeligt hernede og rart at være, og man kan komme ned og kigge uforpligtende, og man kan låne billeder med hjem. Ja, det sidste, Trine, kan du ikke fortælle mig? Det der billede der, hvad forestiller det? Jamen for mig, altså det er jo non-figurative billeder. Ja. Så meningen er egentlig ikke, at du skal finde noget, hvis du sådan tænker på, skal jeg kunne finde mennesker eller landskaber. For mig er det et stemningsbillede. For mig bliver jeg glad af at se på det. Det skaber eller fortæller mig, at der er et menneske her, der har stået og skabt noget, hvor at man har været i bevægelse. Så det er det, billederne er for mig. Så der er slet ikke noget, hvor du ligesom har tænkt, at derop der er noget himmel, og hernede der er der noget mørke og noget et skib, der kommer ind for... Det der, det er eksplosion i stemninger og følelser. Og så forhåbentlig et farveunivers, som er helt særegent, lige præcis for det der billede. Så det er det, jeg gerne vil med dem. Det hedder Feels Like Home. Og da jeg var færdig med at male det, der havde jeg sådan den der fornemmelse af, at her er rart at være. Så derfor så kom det til at hedde sådan. Skal du være helt ædru, når du maler, eller er det godt at være lidt... Ved du hvad, jeg har faktisk aldrig prøvet at male beruset. Det kan godt være, at jeg skulle prøve det. Ja. Ja. Men det er jo, det er jo koncentreret morgenen. Hårdt arbejde, det her, ikke? Hvad for noget? Hvis det er om morgenen, at du står om 8. Ej, der er jeg ikke beruset i hvert fald, det kan jeg godt fortælle dig. Nej, men altså, jeg har egentlig ikke behov for stimuli, som kommer udefra. Altså, alt det, du ser, det er noget, der kommer herindefra, og det behøver ikke at sættes i gang alt muligt andet. Det kommer bare. Det flyder. Yes, men jeg ved, du skal videre i dag, så tak for, at du måtte komme forbi. Selv tak, og tak for at dele på. Der er julegalleri Panum her i december. Ja, præcis. Tak for det. Kom vi ud i den mere idylliske del af Bagsværd, ikke? Jo. Og herude, der har du engang kommet et galt sted, nede på en gammeldags kejlebane, ikke? Jeg var til 40 års fødselsdag hernede. Hvad skete der så? Og så, du ved, kejle, det er jo det, man spillede før bowling. Ja. Og så, da jeg kastede kuglen... Må jeg sige, hvordan gjorde du? Ikke, sådan her.
så mine fingre... Fra lille fødder, ikke, når man hører... De fik ligesom fat i keglebanen. Min negle. Og så splinterne, flere splinter, røg ind under min negle. Oh, ja. Med alle de anstrengelser, hvor mange kejler væltede du? Jeg glemte alt om spillet. Du glemte alt om spillet? Efterfølgende. Den ligger dernede? Den ligger dernede. Meget keglebanen, hvor ulykken fandt sted, ikke? Og jeg tror, det er en af de eneste, altså... Er det ikke det? Ja, der lå jo egentlig mange gange der, hvor vi har været nogle gange, du ved, Allégade 10. De havde en meget fin keglebane, ikke? Ja. Men den er væk nu, ikke? Jo. Der lå så også en på Stefans Hus i øvrigt. Stefans Hus på Nørrebro? Ja. Men den dernede er nok en af de sidste, der er, ikke? Altså kejle. Det krævede jo også, der var en... Når man spillede kejler, skulle der nede i den anden ende stå en... En keglerejser. Ja, en keglerejser, ikke? Hed det? Ja, og det var så altid, det var så det mindre, det var sådan noget, man trak løjet om, ikke? Hvem der skulle være det. Det var jo ikke så sjovt, vel? Men vi er jo nu ved Allersvile. Allersvile Slotspavillon. Skal vi bevæge os om? Den er jo kendt fra en meget berømt tv-serie, ikke? Ja. Kan du huske, hvad det var for en? MASH. Matador, ikke? Ja. Det var jo her. Jeg tror, i Matador-serien, der kaldte man den her Allersvile Slotspavillon for... Nej, det var ikke Postgård. Man kaldte den for Skovpavillonen. Et pænere sted, ikke, hvor bankdirektør Varnes og hans bror for den sags skyld også kørte ud, og matadoren selv kørte ud og spiste frokost med deres fruer. Ja. Skovpavillonen, ikke? Du var ikke der med hende, bankassistenten? Han også, jeg tror ikke, han turde tage herud med bankassistenten. Jeg tror, det var et sted, hvor han var med Mort. Men det er jo mange år siden, men den bliver jo heldigvis vist gentagne gange. Kan du huske, hvornår egentlig den blev indspillet, Matador? Kan du huske det? Jeg vil tro, det er i 77 til ja. 81. Ja. Hvad siger du? Du har googlet. Nej. 78 til 81. Er det rigtigt? Ja. Fantastisk tv-serie, men den er jo blevet talt og skrevet og set. Men hvordan er det her så? Er det nu? Jeg har været til fest noget her for 12 år siden. Herude med den her pragtfulde udsigt, ikke? Ja. Ved du, hvad det minder mig lidt om? Det minder mig lidt om Königssee i Bayern. Ja. Sådan en stor, lidt mørk sø, ikke? Omgivet ja. af skov. Men meget, meget smukt er det jo. Herude, der lå engang et slot, du. Et lystslot. Okay. Det er væk nu. Det brændte i 1909. Nå. Eller 1809, det tror jeg ikke. Det er opført i 1700-tallet, ikke? Ja. Et slot. Og, men det nedbrændte, vist nok i 1809 eller sådan noget. Eller i 1909, det tør jeg ikke sige. Men jeg ved, at altså senere, i 20'erne, der var der en københavner, Carl Olsen hed han. Han byggede altså denne her slotspavillon. Hvor der så igennem alle årene har været, det er der så stadigvæk. Festlokale, og jeg tror også om sommeren, at der er åbent. Altså det er, der er åbent om sommeren. Til kaffe og kage. Ja, til lidt mad og sådan lidt. Slotspavillonen. Det er jo en flot terrasse der, ikke? Man kunne næsten se for sig et hotelværelse. Ja. Deroppe. Ja, det er et meget, meget, meget smukt sted, men det er jo også et yndet, især om sommeren, udflugtsmål, fordi folk vil gerne se den, fordi den var kendt fra... Fra Matador. Fra Matador. Har du en yndlings, har du en yndlingsfigur i Matador? Har du det? Er der en, du godt kan lide? Ikke rigtigt, kan jeg høre på dig. Ej. Ja. Jeg ved ikke rigtigt, hvem det skulle være. Hvem er din? Jeg kunne godt lide Varnes. Bankmanden, ja. Ham kunne vi godt lide. Det var i virkeligheden, han var konservativ, men også en sympatisk menneske, ikke? Ja, ikke? Som havde hjertet på det rigtige sted, ikke? Jo. Og så hans bror, ham synes jeg var en morsom figur, ikke? Ja. Og Jørgen Varnes. De var faldet lidt forskellige ud, ikke? Og Susse Vold, de dannede jo bare. Susse Vold. Hun lokkede jo Jørgen Varnes på gale vej, ja. Ikke? Det kostede ham ægteskab, folketingskreds. Ja. Bankens bestyrelse. Ja. Det, det gik meget. Han endte med som en halvvejs en drukkenbolds. Ja. Det husker vi. Og så arbejdende for Mads. Og han måtte arbejde for Mads. Ja. En streng arbejdsgiver, kan man sige. Jo. Nå, lad alt det være, men nu er vi her. Ja. Det er rigtig, rigtig smukt. Og man kan sige, at nu er vi jo til, Henrik Petersen, købmanden, som vi taler med i denne her udsendelse, ja. Som jo har sat sit præg på Bagsvær i nyere tid meget, ikke? Men en anden person satte jo et voldsomt præg på Gladsaxe Kommune i mange, mange år. Kan du huske den skikkelse? Nej. Kan du det? En politiker, en socialdemokrat, som stiftede sit eget parti.
som blev videreført af hans datter. Erhard Jacobsen. Erhard Jacobsen. Ja. Du ved, Erhard Jacobsen var jo en meget, meget, meget markant borgmester. Ja. En fremragende borgmester, vil jeg tro, de fleste vil... Herude? Ja. Han havde jo en viceborgmester på et tidspunkt, som stod fuldstændig totalt i skyggen af ham. Det var så en, der senere blev statsminister. Poul Schlüter, ikke? Men han kunne altså ikke ham nok med Erhard i kommunalpolitik. Erhard Jacobsen var meget populær. Man sagde om ham, han... Er de jævnaldrende? Nej, Erhard Jacobsen har været ældre. Erhard Jacobsen døde i... Ja, det er mange år siden. 12-2. Nu kan jeg ikke helt huske det. Var det i 2, han døde? Ja, det var det nok. Men Erhard Jacobsen, han var jo så markant en borgmester, han, og det gik så stærkt herude. Han byggede og byggede og lavede alle mulige gode ting for kommunen. Ja. Og det gik så stærkt, man sagde, at han en dag havde besøg fra Kina. Der var en delegation fra Kina, som var overset, hvordan man kunne bygge så hurtigt. Var det ham, der byggede Høje Gladsaxe? Det var netop det, historien handler om, fordi... Det er jo ikke kun et plus. Nej, nej, men det var det dengang. Ja. Fordi der var bolignød i København. Boligmangel, ja. Som der vidste nok som stadig er. For nu. Men så kommer den her delegation af kineser, og jeg sidder på forsædet, de kører forbi. Og så en, der siger, undskyld her, borgmester, men byggeriet der, hvor lang tid tog det for eksempel at opføre? Og så siger jeg her til ham, det der, siger han, jeg ved det faktisk ikke. Det var her ikke i går, sagde han. Du ved, Erhard Jacobsen, som jo også som den første ligesom indså betydningen af at have en stor sportsklub liggende, fodboldklub. Han fik jo AB til Gladsaxe, okay. Akademisk Boldklub. Hvor var den før da? Den lå nede på Nørre Allé. Og der skulle bygges, og Københavns Universitet skulle bruge baneanlægget, så AB skulle finde noget andet. Straks så var jeg her, der jo, og fik AB til Gladsaxe. Men nu er det jo ikke et sportsprogram, det her. Se, ved du hvad, vi skal til sommer, Boris? Jeg glæder mig allerede, hvis man der skal vi med bådfarten. Er der det? Bådfarten. Og den ligger nemlig til hernede. Okay. Ved bådebroen. Og hvad så? Så spiser man frokost ude på sådan en lille båd? Nej, det gør du ikke. Jeg kan beklage, jeg kan ikke servere ikke undervejs. Men der er en af de smukkeste sejlture i landet finder sted, og det foregår her ved Bagsvær, Lyngby Sø og sådan noget, ikke også? Og det er netop her, der kan du stige på, efter du har siddet og spist din frokost herinde, ikke? Jo, på Allershvile Slotspavillon. Allershvile Slotspavillon. Men jeg tror, det regner jo. Det ikke? Regner, Boris. Ikke? Skal vi videre? Skal vi videre. Til Henrik Petersen. Jo, tak. Og det er vel ikke... Ja, du er en beskeden mand, Henrik. Det synes jeg, du er. Men det er ikke helt forkert, hvis jeg siger, at du er også en stor købmand. Jeg har været, så. Ja. Du har været, ikke også? Ja. Men skal vi ikke lige skrue, fordi det her, det er det, der hedder købmandskaffe. Og det kender du om noget til. Gør du ikke det? Ja, jo. Vi havde jo kaffelotteri og alt muligt i sin tid. Inden for købmændene og så videre. Ja. Henrik, vi sidder midt i Bagsvær, fordi skæbnen har bragt dig herud, kan man sige. Det var egentlig slet ikke meningen, fordi du er købmandssøn fra Nykøbing Falster. Ja. Og din far var også en driftig købmand. Ja, han var købmand dernede i over 30 år, ikke? Ernst Petersen. Kan du ikke lige, inden vi går i gang, forklare mig, staver man Petersen med T eller D? Da jeg var barn og gik i skole, der hedder med T. Men da jeg skulle giftes, så fik jeg dåbsattesten, og så hed jeg med D. Men det havde jeg aldrig, var jeg ikke klar over. Og min far har også skrevet på facaden nede i Nykøbing, der hed han også med T. Og min farfar, han hed jo også Henrik Petersen ligesom mig, han skrev også i sin vognmandsforretning med T. Så. Men du er Petersen med D nu? Ja, om det er så en fejl, der er skrevet hen i et eller andet, det ved jeg ikke. Men Henrik, du, jeg tror, din far var glad for, at du valgte jo at gå i hans fodspor. Ja, ja. Men du blev sendt i købmandslære i en naboby. Ja, jeg startede jo allerede, mens jeg gik i skole. Min far havde jo en diskbetjening. Den fik han lavet om til selvbetjening, mens jeg var stor dreng. Men vi bragte jo varer ud, og da jeg skulle blive 12-13 år eller sådan noget, så skulle jeg køre ud med de varer og sådan noget. Det gav jo også lidt drikpenge. Vi havde jo lejlighed bag ved købmandsbutikken. Min far røg jo meget store cigarer og så videre. Og da jeg så blev 11-12 år, så kunne jeg jo ikke bo inde på mine forældres soveværelse. Det havde jeg fået en lille søster også. Og så
fik jeg en klapseng, der blev slået op hver aften ind på min fars kontor. Og så sov jeg der og stod op næste dag og skulle i skole. Og der kunne du lugte de cigarer? Men de der cigarer, min mor havde travlt med at lufte ud. Men det gik. Ja. Og så skete der det, at senere hen så døde desværre min bedste kammerat, der boede i lejligheden ved siden af. Og så fik mine forældre den lejlighed, og så kunne de udvide forretningen, købmandsbutikken der. Og så havde jeg en bedstefar, der boede i en lejlighed alene over på, nu kalder det runddelen der, hvor vi boede. Og han flyttede så over i den lejlighed, og der boede jeg så sammen med ham i fik jeg mit eget værelse. Og havde det fint, det ham og jeg, vi bygger os sammen, og han spiste sammen med mine forældre, og når vi havde til middag og kom ind og spise, og det var fint. Ja, det er en Nykøbing, det foregår. Det er en Nykøbing. Det er en helt Nykøbing. Så kom jeg så i lære i Maribo, i en gammel, jeg tror det var tredje generation, Jakob Lund hed firmaet, og det var med kolonial og brændsel og foderstoffer og korn, og der var, vi havde vist 10 arbejdere, eller der var 10 arbejdere ansat, og vi købte korn, eller det var ikke meget, men altså der blev købt korn, og vi kørte ud med brændsel, og vi havde også vareture inden for købmandsbutikken, hvor vi kørte ud med varer til nogle af bønderne, og samtidig bad, at de fik noget, måske noget hønsefoder, eller nogle forskellige mad også, ikke? Nå, jeg må spørge, Henrik, hvilket år er du født? 1939. 39, okay. Efter du blev købmand, så tog pokker ved dig, ikke? Altså, det, så var Nykøbing og Maribo ikke, der var ikke eventyr nok i det, åbenbart. Nej, men så skulle jeg ind som soldat, jo. Og det kom jeg så i rekrut i Holbæk. Og så kom jeg ind på Svanemøllen, eller Ryvangen, hedder det vist. Og så blev jeg taget til befalingsmandsskolen og var nede Sønderjylland og Padborg-lejren hedder det, ja. Og blev udlært der som befaling og kom tilbage. I 60. Og så kom der i slutningen af 60'erne, så kom krisen i Kongo, hvor de var lige blevet uafhængige omkring 1. februar. Uafhængige fra Belgien, ikke? Fra Belgisk Kongo, ja. Mm. Og så søgte man nogen, der, og det var jeg heldig, fordi jeg var inde ved det værende. Jeg var jo lovet forsyningstropperne. Søgte man nogen til Kongo. Jeg kom ikke med i første omgang, men i måneden senere kom jeg med dernede, og vi var jo specialstyrker. Det var sådan set civilt arbejde. Vi var ude i lufthavnen, hvor vi skulle sørge for, at FN-fly blev lastet med varer. Vi havde sådan nogle indfødte kongoneser til at hjælpe os. Og vi så at der blev lavet passagerlister til fly og alt muligt forskelligt. Ligesom vi tror en trafikassistent gør, ikke? Jeg kunne godt lige at vide, jeg ved, din mor, som hed Johanne, men som kun ville kaldes Hanne. Ja. Var det ikke sådan? Jo. Hvad sagde Ernst og Hanne, da du kom hjem og sagde, nu tager jeg til Kongo? Hvad sagde de til dig? De sagde faktisk ikke noget. De har aldrig sådan rigtig sagt noget. Altså, det undrer mig også lidt. Men de var jo alligevel måske nok brændstolte alligevel. Jeg skulle jo flittigt til at skrive breve og sådan noget. Ikke? Ja. Hvor lang tid var du derude? Jeg skulle være derude 7 måneder. Men så forlængede jeg med 6 måneder yderligere. Så jeg var der 13 måneder. Og det gav rigtig godt. Altså, herhjemme fik vi, jeg tror det var omkring 900.000 kroner i fast hyre. De blev sat direkte ind på en konto. Så fik vi noget faretillæg, $10 om dagen. Og så fik vi nogle penge til ophold dernede. Så jeg kunne spare over 3.000 kroner sammen hver måned. Så jeg havde over 50.000
sparer op på de der 13 måneder. Okay. Og Henrik, da så du kom hjem fra Congo, så havde du så 50.000 kroner med i lommen, må jeg lige vil sige. Det blev din startkapital. Ja, altså, ja, så må jeg så lige sige, jeg var hjemme på ferie en uge, eller 14 dage der, mens jeg var i Congo. Og der er en af min fars kollegaer, havde så startet inde i Vanget i Søborg, jeg var på Søborg, et supermarked, og det var jeg inde at se. Og der blev jeg meget begejstret. Altså, du kunne godt se, at det var fremtiden. Ja, det, og sagde, det kunne jeg godt tænke mig. Men hvad er egentlig forskellen på et supermarked og en købmandsbutik? Jamen en købmandsbutik, det var, nu er du så ung jo. Ja. Det var jeg glad for at høre det der, Henrik. Det var jo diskbetjening. Det var jo, ja, det var det, du sagde. Diskbetjening. Ja, ja, altså folk kom ind, og så var der jo en disk, og så skulle de have et kilo sukker, og lidt havregryn, og hvad vi nu havde. Der var jo ikke ferskvarer eller noget. Mælk og... Ja, vi fik lidt smør til sidst, fik min far, men ellers var det jo kun kolonialvarer. Vaskepulver og sæbe og kaffe. Kaffe gjorde for meget ud af, det var det, vi lige havde. Ja, ja. Ja, ja. Men de første selvbetjeningsbutik, der var mange, der rystede på hovedet, Henrik, sådan ældre købmænd, ikke? Det der med, at folk selv skulle rundt og tage varerne, det var jo som nogen, der tænkte, det går aldrig, ikke? Jo. Men det gjorde det. Det gik jo fint, og det blev jo fremtiden. Det er simpelthen der, det bliver opfundet supermarkeder. Det er... Ja, det kom jo fra Amerika, ikke? Ja. Og der var jo også allerede supermarkeder dengang, hvor der havde været, ja. Men der er din far ender op her i Bagsvær. Og så, jeg var ret hurtigt efter, var der så en pige, der nærpede mig, og jeg fik gjort en gravid, så jeg kunne giftes og så videre. Ja. Og så var jeg godt klar over, at... så kunne jeg hurtigt få brugt mine penge, ikke? Ja. Og så sagde jeg til min far, jeg vil sgu gerne, kan vi ikke prøve at gøre noget? Så tog han med, tog ind til København, til Hellerup, hvor de samvirkende købmandsforeninger lå. Min far havde så kendt ham, der var chefkonsulent, der moderniserede min fars butik, og vi kørte til København og snakkede med ham, og så sagde han til min far, du er Ernst, der sker meget, meget, meget udvikling nu. Irma er begyndt at lave supermarkeder og selvbetjeningsbutikker osv. Og din butik dernede, selvom den er moderniseret osv., så er det nok begrænset, hvor længe sådan en kan køre. Men vi har ude i Bagsvær, et projekt, hvor brugsforeningen FDB var det, eller er sprunget fra, og byggeriet er gået i stå. Der er ingen af de lokale købmænd, der tør gå ind i det. Men hvis I vil købe butikken, der ligger en købmandsbutik, en mindre, det er den, vi har snakket om. Over på den anden side, en diskbetjening. Og den kører man, det er, han vil godt sælge, hvis der er en, der vil have, som så vil tage supermarkedet. Og så sagde de, jamen, så kører vi ind og kigger på det, og så startede vi og kørte til Bagsvær. Det var første gang, jeg nogensinde var i Bagsvær, og så det, så butikken der, og så byggeriet over på den anden side. Og jeg var jo begejstret med det samme, og så snakkede vi lidt om det, og så ringede min far næste dag til chefkonsulent der og sagde, jamen det ville vi gerne. Og det var jo flot af ham. Han havde jo været købmand i over 31 år i Nykøbing. Ved du hvad, da du fortalte mig den historie første gang, jeg altid tænkt, at Ernst, din far, ja det skulle man egentlig ikke have troet. Vel? Han har været nede på Østerbro, hed det, den bygde nede i Nykøbing. Ja. Med en lille diskbetjent købmandsbutik. Ja, ja. Og så lagde han sig lokke... To-tre ansatte, ikke? Så lagde han sig lokke af sin lidt forfløjende søn til dels København, ikke? Jo, jo. Og så til sådan en investering, ikke? Ja, ja. Men Henrik, vi kan vist godt fastslå, at der er du set ret, ikke? Jo, men det var udviklingen, ikke? Jo, det var min far også med på den. Ja, altså, han det gik var, godt, ikke? Jo, det gik jo fantastisk. Og Ernst og Hanne flyttede endda herind. Det var så aftalt. Jeg passede så på en lille butik i 10 måneder eller sådan noget, ikke? Indtil vi kunne få supermarkedet.
det skulle bygges færdigt og indrettes og alt muligt forskelligt. Ikke? Og jeg har set i de gamle lokalaviser herfra, at det var noget af en festdag, da BS Supermarked stod dørene op, ikke? Det var jo. BS hed det. Bagsvær Supermarked. Bagsvær Supermarked. Ja. Men det var så kun, skulle det vise sig, Henrik, det skulle så vise sig, at det var bare det første. Det var det første der, ikke? Og nu har jeg ikke fået fortalt, jeg blev ansat inden, når vi fik supermarkedet i et nyt supermarked, der åbnede i Roskilde, der åbnede og var med til at åbne det supermarked, hvor jeg blev grøntmand. Da vi så havde kørt herinde et stykke tid, nu ved jeg ikke, hvor meget jeg skal sige med tal, men min far omsatte nede i Nykøbing for 600.000 for at have i års omsætning. Mm-hmm. Den butik, vi overtog her i Bagsvær, den omsatte for 900.000. Ja. Vi kalkulerede så med, at vi skulle omsætte for 3 millioner i supermarkedet. Ja. Men vi solgte det første år for 7,2 millioner. Ja, okay. Og det gik strygende og så videre. Ja, ja. Og så gik der et par år eller sådan noget, så ringede ham købmanden, jeg havde været med til i Roskilde. I Roskilde, og sagde, at han godt ville sælge, og så kørte jeg ned og snakkede med ham, og så blev vi enige om, at vi kunne købe butikken. Og det gjorde vi så. Det var supermarked nummer to. Det var supermarked nummer to. Men hvad hed det så? Fordi det, ja, det kom til at hedde, det hed jo ved supermarked, det kaldte vi BS supermarked. Det hedder også BS. BS, ja. BS, ja. Så havde I to. Så havde vi to. Og så skete der nede i Roskilde, der havde jeg så fået en god mand, der var butikschef i butikken der, og så havde jeg set i en lokalavis nede i Roskilde, jeg ved ikke, om det var ham, der kom og viste mig det, men at der var en fabrik ude, ikke ret langt ude på Roskildevej, eller på vejen til Soversløv, ude ved spritfabrikkerne. Der var til salg en stor fabrik, hvor der var lavet arbejdstøj. Og så kørte jeg ham og min butikschef og jeg, vi kørte ud, og kom, vi var et par unge knægte der på 24-25 år eller sådan noget, og ville gerne tale med den gamle indehaver, Germus, som var en rigtig gammel type. Hans søn kunne ikke køre det, eller jeg ved ikke, hvad der var i vejen, men de lavede også det der arbejdstøj, og så måtte de give op, altså, så blev vi så enige om, at vi købte så fabrikken, og fik bygget den om. Der var nogle store arealer, hvor de havde lejet ud til naboerne med de her kolonihaver og sådan noget. Der fik vi så sagt halvdelen op, og så lavede vi en stor parkeringsplads bagved, og senere hen måtte vi sige dem alle sammen op, for det gik så godt at lave yderligere. Ja. Hvilken forretningstype lavede I dernede så? Ja, vi lavede store supermarkeder, men der havde vi så, der var Føtex kom i Jylland og så videre, hvor de havde tekstil og isenkram var og sådan noget, og det startede vi så op på der. Så I lavede et meget stort supermarked? Vi kaldte det et dobbelt supermarked. Dobbelt supermarked? Ja. Det er stadigvæk? Nej, det findes ikke mere. Men, jeg siger, hedder det også BS? Det hedder også BS. Ja, nu havde kun BS. Så Henrik, nu havde I tre. Ja, så jeg her i en lokalavis, at der skulle bygges noget her, lige her bagved her, hvor der skulle være supermarked. Og så fik jeg fat i dem, der skulle bygge det, og sagde, det vil vi godt have. For jeg var nervøs. Jeg vidste, der lå noget, der hed Bagsvær Kro og et areal hen mod på lige ved banen her, eller op til Bagsvær Torv, eller på den side her. Og at det ville blive højhusene, blev bygget de to højhus på den side her, at det ville blive centrum. Og så fik vi så åbnet så nummer to supermarked i Bagsvær, så vi havde så to i Bagsvær og to i Roskilde. Ikke? Yeah. Men det var ikke så stort det der. Nej. Men det var så med henblik på, at vi kunne få et større på et eller andet tidspunkt. Ikke? Ja. Men det stoppede ikke der.
Nu havde I 4 supermarkeder, men det var åbenbart ikke nok, hva'? Det var ikke nok. Boede du så her i Bagsvær? Ja, jeg var flyttet til Bagsvær her for, altså, for omkring et år tid efter. Og havde først havde jeg lejet huse, lejet hus og boet i, ikke? Og så købte jeg et hus her i Bagsvær og boede her i mange år, ja. Okay. Men I havde 4 supermarkeder lige pludselig? Ja, og så kom der så, og vi handlede så med en grossist, det gjorde man dengang, og han sagde der oppe i Holte, der er en gammel købmand, og han har revet sin forretning ned og lavet en barakbygning over på den anden side, hvor der var lavet en midlertidig butik, og så var det så meningen, at han skulle bygge en ny bygning, og lave supermarkeder og, yeah. Og så videre. Og så endte det så med, at vi købte det, og jeg sendte mand op og passede den der barakbutik. Og jeg har også nogle fotoer alt muligt af det der. Mm-hmm. Vi lavede så, det var i 3 etager, supermarked bunden. På første sal lavede vi så non-food, og på anden sal, der er en gammel købmand der, der ville, han ville have lavet sin lejlighed op på anden sal. Ja. Men der lavede vi så et kafeteria, ja. Og der var en stor tagterrasse og så videre. Så, og det kørte også godt nok. Så nu var et... Nu er vi oppe på 5. Du er i supermarkedet. Så kan jeg ikke huske. Du kan ikke huske. Jamen, jeg kan godt hjælpe dig lidt, fordi det er jo ret imponerende historie jo, i virkeligheden. Ikke? Jo. Jeg synes, det er sjovt, fordi... Supermarked, der vokser og vokser, omsætningen vokser og vokser, ja. Det bliver større og større det hele, men ja. Så en dag, og der må du lige hjælpe mig, så en dag, din far, Ernst, så pludselig får han en dag lyst til at være købmand igen. Altså, han ville... Ej, det var da den første butik, ja. Da vi kun havde én butik. Ja. Han havde været vant til nede i Nykøbing, han sad jo meget på kontor og han lavede regnskaber, ja. Men at være nede i butikken en gang imellem og... Ja. Og måske stå lidt ved kasse. Ja, og det fik han pludselig lyst til en dag også. Ja, ja, så kunne han jo her få hvid kittel på og ned i butikken der. Ja. Men så kom jo fru Jensen, eller hvad det nu hedder, og spurgte og sagde, hvor står vaskepulver? Jamen lige der, læg fru Jensen. Og så for han jo ned i den, der var butikken, var så stor i forhold til, når han var vant til. Ja. Og sagde, lige her, lille fru. Ja. Og så kom næste og spurgte om det næste. Ja. Og så for han igen. Og så han havde ved at løbe der rundt en times tid, så gik han, så kom han aldrig. Så fik han aldrig kittlet på mere. Men Henrik... Det havde man et kittel på, ikke? Henrik, jeg synes, jeg kan huske, at en købmand havde gerne en brun kittel på, er det ikke rigtigt? Og vi havde hvide kittler. En hvide kittel, det var nærmest sådan lærerfolk og sådan noget, der havde brun kittel. Der havde brun kittel på. Ja. Købmanden havde en hvid kittel på. Ja, ja. Det havde vi. Men Henrik, så var der jo også sket det i mellemtiden, at der var dukket noget op fra Tyskland, som hed Aldi. Jamen så, vi var jo nået at komme op på 7-8 supermarkeder. Ja. Og så havde vi brudt med grossisten, vi havde lavet vores eget indkøb. Skal vi få lidt mere købmandskaffe? Ja, det må du godt. Tak. Tak skal du have. Vores egen indkøbsafdeling. Og lege nogle lokaler, ja. Hvor vi købte varer ind, og så havde vi 2 lastbiler, der kørte ud til vores butikker. Ja. Aldi skulle til Danmark, og... Ja, ej, det bliver vist meget lidt. Nej, det er helt godt. Og de ville komme i nogle af de byer, Tostrup og Roskilde. Hvor I efterhånden var også. Og Glostrup. Der var nogle byer, vi havde på et supermarked. Ja. Så læste der stod jo meget i aviserne eller forskellige steder om den og så videre. Så fik vi tjekket hele deres sortiment, og simpelthen skrev ned og skrev af efter, hvad de havde. Og så sagde jeg, vi købte jo ind som grossister, så vi havde jo også nogle billige indkøbspriser. Ja. Jeg tror det samme priser, som... Ja. Alle de kunne købe ind til og regne ud og sige, hvis vi gør sådan og sådan, så kan vi holde den og den bruttoavance og holde samme priser som alle de gjorde. Ja. Og så kunne jeg godt lave et regnestykke og sige, så kunne det godt hænge sammen, og så kunne vi godt tjene det penge med det. Ja. Og så
så vi begyndte at kigge efter. Jeg havde så efterhånden fået en mand, der også hjalp, eller var sådan lidt freelance, som at lave lokaler, når vi fik supermarkedet og fandt lokaler og, ja, og snakkede med udlejere og sådan noget. Ikke? Og så fandt jeg et lokale nede i Vordingborg, og vi var med nede og kiggede på det, og så købte vi, eller ikke købte det, men så lejede vi et lokale dernede og lavede så den første Fakta butik. Hvad kaldte I butikken for? Jamen, der kaldte vi Fakta. Hvor kom det fra lige pludselig? Jamen, det var, vi havde jo så en, vi havde fået lavet organisation efterhånden. Og en af mine bedste venner, som jeg kendte fra noget, der hedder Ravn Tabel, han havde været konsulent for AIM eller nogle af de der, og var teoretiker. Og ham havde jeg, han havde en dag kommet og sagt, jamen du kan måske hjælpe mig med noget, sagde jeg. Og så blev vi gode venner, og så endte med, at jeg ansatte ham. Og så blev han jo sådan set den teoretiske, hvad skal man sige, ja. Han kunne, jeg kan ikke, jeg kan godt regne, men jeg kan ikke skrive, bare lige med at sige. Det er sådan marketing-agtigt. Ja, med marketing og med organisation og stillingsbeskrivelser. Så vil jeg sige, det var ham, der ligesom men, var god til det. Men du havde jo regnet den ud, Henrik. Du havde jo regnet det godt ud, ikke også? Og, jo, jeg havde lavet regnestykke. Og det vi taler om nu, det er at sådan skabte I jo den der store kæde, butikskæde, der hedder Fakta, ikke? Jo. Og den første, den var jeg ikke klar. Den åbnede nede i Vordingborg. Ja. Men I fik mange Fakta-butikker, Henrik. Ja. Ikke også? Men må jeg lige spørge noget. Alle de der BS-butikker, så skiftede de så også navn? Der skete så det, at mens jeg lavede Fakta, så skulle jeg bruge noget kapital, og der var en, der gerne ville købe. Vi havde et ude i Ballerup, så solgte jeg det. Det var jo et ISO. Solgte jeg det til ISO, så fik jeg noget kapital. Jeg kunne lave 3-4 Faktaer for et supermarked. Okay. Ja. Det passer meget godt, det hedder BS Supermarked i Ballerup. Det kunne jo også stå for Ballerup Supermarked. Ja, det var meget smart. Ja, det var tilfældigt. Men det vi taler om er, at I startede der med et, det kan man roligt sige, et af de største købmandseventyr, vi har set i Danmark. Ja. Fordi, og I nåede op på, det ved jeg, på rigtig mange Fakta-butikker. Ja, ja. I åbnede det ene efter det andet. Ja. Og du blev den første bestyrelsesformand for Fakta i Danmark, ikke? Jo, det var jo, ja, jeg var jo købmanden og så videre, ikke, der var, ja. Ved du hvad, jeg er ked af, at vi har desværre ikke så meget tid, fordi den historie, du har fortalt os, det er kun en meget lille del af din historie, Henrik. Ja. Men for jeg ved, der har også været et liv, selvom du har altid været meget travlt, du har altid været glad for dit arbejde, det ved jeg. Ja. Du er ikke kommet sovende til alle de her mange købmandsbutikker. Nej. Bag dig, Henrik, der har vi det, hvor vi, det skal vi lige huske her med. Du har jo fået 4 sønner, ja, som hver især også på et tidspunkt, der ligesom er gået lidt i dine fodspor, de er blevet forretningsfolk, ja. Alle sammen. Ikke? Jo. Og jeg ved, at du har jo kontakt meget ofte med dem alle sammen stadigvæk, ikke? De hænger her bag på væggen her, kan jeg se. Ja, den ene han sidder. Det er jo ham, der er chef her nu. Mm. Den yngste. Og det er ejendomsfirmaet her i Borgsvæld. Ja, den yngste, det må være ham foran der. Ja. Ja, det er den yngste. Udviklingen, fordi jeg synes jo, når jeg ser jo noget romantisk ved de der gamle diskbetjening og hvide kitler og frem for det der med, at man går ind i et eller andet overrendt supermarked, hvor det bare gælder om at være billigst muligt. Og jeg er ikke romantiker, og jeg må sige, det er business. Man må gøre tingene så effektive og så let som muligt. Ja, jeg fordi det er jo, de snakker om butiksdød, altså netop sådan noget i Nykøbing Falster og sådan nogle byer der før havde et pulserende liv. Ja. Lige pludselig så er det hele samlet i supermarkedet og alle de små forretningsdrivende, altså der er ikke noget liv i gaden mere. Mange af de steder, Maribo, alle de der. Ja. Det er jo lidt synd på en måde.
Det kan du så sige, yeah. Men det blev så samlet i butikscenter og så videre. Men det er jo hele udviklingen, der er kommet. Yeah. Ja. Så selvom at vi meget gerne, både Boris og jeg, vi vil gerne sidde i den gamle købmandsgård. Mm. Det gør vi ikke. Vi sidder i Henriksgården. Ja. Fordi det hedder Henriksgården. Det hedder Henriksgården, den ejendom her, Henrik, den er opkaldt efter dig. Og hvordan, vi vil så gerne fortsætte, fordi det er hyggeligt at høre. Men tiden er ved at løbe ud for os nu. Tak for en god snak og godt købmandsgård.